Esbjerg sidst blev dansk mester i ishockey. Nu er det ikke længere going for gold. Nu har Esbjerg guldet. De danske mestre. Det er 12 år siden Esbjerg sidst blev dansk mester. Og en, der stod... Sune Julemand. Sikke et syn, sikke en fest. Prøv lige at putte lidt ord på det her. Jamen, jeg synes, det er svært at sætte ord på. Altså, vi vidste, vi havde den her parade i dag, men jeg tror ikke, der er nogen af os, der har forestillet sig, at der stod så mange dejlige mennesker her for at hylde os. Det er vi rigtig taknemmelige for. Du passer rigtig, rigtig godt på den der pokal. Har du sovet med den siden? Nej, det har jeg ikke. Den har stået pænt på trænerens kontor, men jeg sov med guldhjelmen, ikke? Sune Julemand, mine damer og herrer. Ærger lige, mine damer og herrer. Going for goals. Nu tager vi den i en akustisk version. Jan Mols, mine damer og herrer. Jeg kan jo høre, I kender den alle sammen. Så håbløse fjender, nu skal I have ris. Det er Esbjerg, der vinder, og vi bliver som Bambi på Gladi. Smid en kæde på banen, på med vanden, here we go. Nu skal alle på holdet klar med deres trylleshow. Vi vil slå med hinanden, kæmpe til den sidste mand. Alle går fra forstanden og spræller på det frosne vand. Nu skal Esbjergs konger på is komme ind og hoppe i land. Yeah! Going for gold! Going for gold! Esbjerg banker det gule og blå. Going for gold! Going for gold! Going for gold! Esbjerg banker det gule og blå. Going for gold! De danske mestre 2015-2016 Esbjerg Energy.
tak. Tillykke. Tak. Jo tak, jo tak. Congratulations, number Thank two. you guys. Woo! We're number one. That's Yes, pretty you cool. are the one, man. Tillykke, Jannik. Godt, du kom hjem. Tak. Tillykke, Lennart.